så finder jeg ud af, at kvinder, mand, de kan blive gravide sådan noget 36 timer om måneden. Det tog over et år, før der skete noget, ikke? Og så kommer min kone hjem til mig, og siger hun, prøv her, vi skal lige have testet din sæd. Det er kraftedeme champion, du står og snakker til. Der er prima sæd i mine kugler, det kan jeg godt love dig for. Tror du ikke, det er din fisse, der er gået stykker, mand? The Uffe Holm Show 3 på DVD nu.